Anden start til Håbos DM i Vejle lørdag. Der ser ud til at være lug fordel. Hele feltet samles op ved dommerbordet. Der gik starten. Ingen der 20 startede. Kigger lige rundt her. Så har vi topmærket første gang her i anden start lørdag. Og først ved topmærket, det bliver 470 Mads Korsgaard, der startede helt nede ved lægemærke og har åbenbart fået kæmpe fordel dernede. Efter ham kommer 565 Per Hårmark, så har vi Claus Høj. Ja, nu ser vi lige, der kommer 370 Sindels og 575 Mike Rasmussen kommer ind fra Bagbro Halse. Kan vi lige se, hvordan de kommer ind her. De er nødt til at gå bagom Claus Høj. Finder et hul der. Så er det Per Hårmark fra anden pladsen. Claus Høj tager 3'eren heroppe ved topmærket. Thomas Sendels 4. Så har vi Mike Rasmussen i 5,75 som 5'er. 5,61 Troels Lykke kommer dernede sammen med Claus Aargaard i 5,65. Så har vi 5,35 der kommer ind fra bagbord og Anders Bertelsen ind fra bagbord. De må gå bag om feltet her. Så er det første gang ved bundmærket anden start lørdag. Vi har Mads Korsgaard, der holder sin føring. Runder første båd hernede. Bundmærket, så har vi 5,65, præcis som ved topmærket. Så har vi Claus Høj herovre på tredje pladsen. Kæmper lidt med Thomas Sendels og går klar foran. Ude bagved Morten Nielsen 5,33. Så har vi 5,69, der kravler lidt op i feltet. Ude bagved 5,86, 613 og 5,35 og 5,75. De kommer tæt hernede nu. Så er det topmærket anden start lørdag. Det er Mads Korsgaard og Claus Høj, der ligger og kæmper side om side her op mod topmærket. Det ser ud som om, at Mads Korsgaard lige nøjagtigt kan holde mærket op her. Han er vist god højde. Så lidt længere nede har vi 370 Thomas Sendels på tredje pladsen. Kommer Claus Aargaard listen op på Bagbro Halse her. Det bliver spændende at se, om han får plads heroppe ved topmærket, eller om han skal bagom. Det ser ud til, at han lige kan kaste den ind foran her, uden at genere. Der bliver råbt lidt. Det bliver Claus Aargaard rundt som 3'er. Thomas Sendels 4, Per Hårmark 5, Morten Nielsen 6. Så kommer Anders Bertelsen 7. Kommer Hans Ebler 8. Steffen Stikker 9. Så har vi målgang anden start lørdag. Og det bliver Mads Korsgaard, der nu på førstepladsen foran Claus Høj. Men Claus Høj bliver sikker vinder af det danske mesterskab i Håbos-klassen 2015 her i Vejle. Han har fået første og en anden plads i dag, 2 førstepladser og en anden plads i går, tror jeg det var. Så han har været rimelig suveræn de 2 sidste dage. Så er der et godt stykke ned til de næste. Det hedder 5,65 og 5,33. Og her har vi den danske mester i Håbos-klassen 2015, Claus Høj Jensen, suveræn vinder.
Tillykke med sejren til Team Good Speed fra Vejle.